Solen den skinner rigtig meget, og det er jeg super glad for, men jeg har desværre måttet sidde indenfor de sidste mange dage, for jeg er ved at forberede en hel masse foredrag. Jeg skal blandt andet i den her uge tale om kvinder og teknologi, og så skal jeg tale en anden gang om børn og teknologi, altså generation Y, som man kalder de unge mennesker, der er vokset op med alle de her nye medier som noget helt selvfølgeligt i deres liv. Og så skal jeg også tale om fremtiden, hvad for nogle teknologiske trends vi kommer til at se inden for de næste par år. Så det sidder jeg altså og arbejder på, og jeg arbejder i et program, der hedder Keynotes. Det er noget, man får, hvis man har en Mac, så kan man nemlig lave nogle rigtig lækre slides i Keynotes-programmet. Det er det, der svarer til Microsofts PowerPoint. Men jeg kan ikke bare lige gå ud og afspille de her Keynotes for en hvilken som helst computer, i hvert fald ikke en, der ikke er Mac. Og derfor har jeg i dag været inde og gøre mig sådan et smart køb. Jeg har købt sådan et lille smart kabel, som man kan se her, som man kalder en mini DisplayPort to VGA adapter. Meget mundret navn til sådan et lille kabel. Men det er i hvert fald det her kabel, som man skal bruge, hvis det er, at man vil vise på en stor skærm nogle slides, man har lavet i Keynote. Så det var bare dagens tip.